Altså, markedskabet mellem Carl og Sat er for mig nøglen i filmen. Altså, det er en af de helt store nøgler, fordi det er der, vi skal investere. Det er de to karakterer, vi skal investere med. Selvfølgelig investerer vi i Maret og Uffe og det her bud, men i nutidsfortællingen, kan man sige, er det der, jeg investerer mine følelser der. Mødet mellem os. Hej. Altså, jeg synes, at det var en af de sværeste scenerne i manuskriptet mellem Carl og Assad. Det underbygger den energi, han kommer ud med. Fedt at se dig, mand. Ja. I at Carl er så afvisende. Altså, han er simpelthen så afvisende, han er simpelthen så indelukket i hele starten af filmen, og måske kan man sige langt ned igennem filmen. Gider du slukke for det der? Ja, selvfølgelig. Fordi vi lærte hende at kende. Altså, du sagde det som noget af det første, at du kunne mærke, at det var simpelt... Det var så ugenerøst hele tiden, at skulle lægge bolden op hele tiden. Ja. I alle scener, der skulle ligesom starte, du er motoren, jeg lukker alt ned. Det er simpelthen så taknemmelig en rolle at skulle lukke alt ned hele tiden. Ikke? Det er jo meget, det er bare luk og sluk. Alt hvad der starter, alt energi maser man. Det er også som at høre det, man tænker, hvis du ikke får lyst til at sige, så er du jo rigtig gammel. Så er du jo rigtig gammel mand, og det er han så pludselig også. Ikke? Altså Carl kan man ligesom sige, han har ikke lyst til at være med i filmen. Han er ikke interesseret ligesom at deltage i noget, vel? Nej. Det er svært som skuespiller, der faktisk spiller. Mod en dør. mod en dør. Så det var vigtigt ligesom at sige, at Nick og Fardes ligesom fandt en vej til at sige, hvordan er det, vi rammer hinanden i det? Hvordan er det alligevel, vi får et eller andet op at spille? Noget meget af det er jo en fabrikshemmelighed igennem, at man ligesom finder hinanden på. Hvordan gør man det? Når man ikke forstår, hvad man siger. Når man ikke forstår svensk. Den farve der, hvis jeg ikke kigger på en bil. Hvad for noget? Eller jeg ikke forstår dansk. Måske åbner hun bare ud fra den farve der. Nå, færge. Jeg synes, det er færge. Måske hoppede hun bare ud på den færge der. Nick kan jo ikke dy, som er ligesom at være efterfarge, så mener ikke han nogen, der forstår, hvad han siger. Men altså, man kan sige, det er jo Nicks måde, det er også der måde at sige. Altså, det er klart, at nogle gange så er man nødt til ligesom at sige, prøv drengen, nu er vi nødt til lige at stramme skruen et hak, ikke? Hun ledte efter sin bror. Præcis. Eller hun var en mand. Måske også det. Nick! Undskyld. Altså, det er også sådan, når man skal lave sådan noget her, så er man jo ligesom tvunget til at få det til at spille, ikke? Forhåbentlig. Og nogle gange så er det bare op og bare, kan man mærke, at det her bliver svært fra starten. Og derfor så... Men man kunne mærke, at der var i hvert fald om ikke andet potentiale for at blive gode venner. Og når det så sker, så prøver man jo at finde hinanden, og det skal jo gå forholdsvis stærkt. Ikke? Jeg ved ikke, om det er en drengeting. Jeg kan ikke definere, hvad der gør, man synes, det er, at man tester hinanden. Det gør man jo nok lidt. Så lad os gøre sjovt til den forhold, tak. Ja, det er klart, man gør det. Det er fint i den her film. Jeg har taget Fardes under mine vinger fra starten og vist ham, hvordan man... spiller, hvordan man spiller faktisk. Ja, jeg har lært det meget fra starten. Ja. Grundelementerne. Du er ikke gået på skole. Nej. Det kan man godt mærke. Så efter jeg faktisk har lavet en film sammen med dig, så tror jeg faktisk, at jeg måske skal blive en skuespiller. Ja, jeg synes, det er rigtigt. Det er jeg glad for at høre. Det er jo faktisk ros til mig. Ja. Kan en dissociativ tilstand? Præcis. Og med dissociativ, det er dissociativ. Jeg tror, man i starten skulle finde ud af, er det mig, der lukker tingene ned? Eller er det Carl, der lukker tingene ned? Ikke? Og den der, jeg tror, at man ligesom accepterer... Jeg bliver simpelthen nødt til at holde... Når man accepterer, at det var Carl, som gjorde det, ikke dig. Ja. Jamen, det er rigtigt. Okay, du kan ikke bruge det så skide meget. Hvorfor ikke? Og så også, at det var, lad være med at tage det ind, lad være med at tage det ind, lad være med at tage det ind, som er sat, ikke? Ja. Altså, fordi det er en utaknemmelig opgave, ikke? Hele tiden skulle peppe den op. Men vi snakkede meget om det også med Mikkel, det der. Mikkel, han sagde også, du bliver bare nødt til at lade være med at lytte til det. Eller tage det ind, fordi hvis du gør det, så farves du af det. Ja, præcis. Og så er ingen luft tilbage i lokalet. Nej. Der har været meget lighed. Så det giver sig selvfølgelig sig selv i karaktererne. Og det er der måske ikke i bogen så meget. Og det kan jeg meget godt lide. Ja, men det snakker vi også om inden, at vi har... Jeg har lavet om karakteren Assad. Ja, ja. Vi er ikke interesserede af at lave en kliché-menneske, utan vi skal lave en partner til Carl. Hvis jeg nu bare kommer efter ham. Final Duchess. Det, jeg tror, der er helt forsen ved, at man fortæller den her historie igen. Efter der er skrevet en bog, er jo ligesom, at man ligesom gør noget andet, ikke? Men efter ham, forældre! Kan det kun blive værre? Kun bruge de to af dem.